Kernokrudtet mod 3.5 Germans. Team Captain, det er super. Energy MF vandt bare ud i 3-0 over Legion ting. Ja. Bare lige... Hvad siger den her? Okay. Ja. Team Captain for Germana. Kernokrudtet, okay. Hvilken kom skal vi spille? Hmm. Jeg tænker på RMP. Skal vi prøve det? Ja. Okay. Prøver vi. Okay, boys. Hvorfor har jeg på fornemmelse at Syni er sådan en ultra elitist? I don't know, dude. Han har prøvet det før i hvert fald, kan man sige. Ja. Yeah. Fuck Hexer, han slittede mig åbenbart. Fuck ham. Hexer er mega nice. Ja. Det ser ud til, at de spiller hårdt. Han er på sin hårdt trold priest lige nu. Trold? Ja, trold. Okay. Ingen gang undet. Interesting. Måske er det sikkert strat. Hvor han trold race eller bare står og spammer smite. Bevæger os ned. Vi står bare der alle sammen nede på 20%, fordi han bare står smite, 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 smite. Ja. Jeg kan også lide, hvis du, det gør du også, men hvis du siger, nogle gange gør du, nogle gange er det bare sådan en ting, du bare gør, men rupture, hvis du siger rupture, så ved jeg, at okay, nu er det det der, ja. Det er så godt for mig, fordi så går jeg ikke så meget i panik. Mm. Fordi med mit UI, jeg ved godt, at jeg har et shit UI, men den måde, det fungerer på, det er, at jeg kan se, du ved, jeg kan se mit liv. Hvis jeg er sådan på 20%, så er der sådan en lille gennemsigtig ting, der viser for eksempel 30% eller sådan noget, og det er din shields, du putter på mig. Men okay. Når jeg er i stresset situation, så kan jeg ikke se dig. At real sin his leader. Oh. Jeg troede... Real sin 2145. Står jo her, at han er leader. Captain. Ja. Yo. Okay, just... Er der på monkey? You ready? Jeg tjekker lige. Blood Elf... Nej, Demon Hunter. Blood Elf Male hedder han. Ej, de er ready. SPDH. Måske? Ja, okay. VG Realson... Nagrand Arena 5. Så kører vi, boys! Let's go. Jeg tager lige noget drik her. Okay, det her er det, vi prøver mod Melby og, ja. Og ja. Dem. Ikke? Vi har prøvet en milliard gange. Vi kan lige dræbe alting. Ja. vi vil gerne CS gå... CS er kloven på Ghost, og vi er stykker CS, ja, Sofie og jeg. Ja, ja, ja. Jeg callede det 100%, hvis jeg bliver faked osv. Vigtigt, skal jeg spille Prismatic Cloak eller Burning? Det er lidt dit kald. Det vil jeg sige. Det er hip som hop. Altså, jeg er full moon med Incarn. Dem tror jeg ikke, vi kommer til at tank, hvis det er. Jeg tror, vi piser dem med det samme, så. Ja, jeg spiller Burning den her game. Okay, vigtigt, i åbneren, vi vil gerne stå på Demon Hunter'en og Rissa Shami, ikke? Det var vores to main targets, ikke? Ja. I åbneren, det her, det er ikke shit, das. I åbneren, jeg kan ikke få den der sheep, fordi han insta-sæder sig mig, jeg kan ikke hoppe ud af beam. Okay, så der skal noget cover på en eller anden måde. Vi må enten blind eller fear. Jeg kan kidney, resto, cheap shot, boomy, og så går der lige lidt, inden jeg får noget på DH. Kan du have det der, ja? Ja, nice. Det er godt. Ej, boys, er I klar? Yep. Ja, jeg løber ind for kidney. Er du ja, klar? Ja. Han går efter stun. Liner. Shiba. Ringer. Ses man på dig? Oh my lord. Han reversal. Jeg ser. Ja, jeg popper temp her. Jeg brunke. Okay, full moon. Er du bug? Manden side, jeg er beam, jeg er beam, ikke swinget. Jeg shiba DH, jeg shiba DH, lad mig shib DH. Ja, så er det fedt. Må jeg grip dig, Dash? Ja, grip. Gripper. Nice. Don't. Jeg kan ikke stoppe den. Er du blok? Jeg nakker Tolsen. Det er måske blok. Ja, jeg ser. Vi går. Blokker. Kan du charmen lige nu? Ja, det kan vi godt. Kan du fire det her nu? Ja, det er klon. Lige snart han er ude. Fire nu. Go! Okay, du charmen lige nu. Kun en. Trinket det. Jeg pinker. Det gør jeg. Stop. Kan jeg. Cecil, fuck. Logan. Ej, vi fik war. Jeg hitter DH på det. Ja, me too. Shiba healeren.
Jeg shipper healer måske. Full moon. Nej, kan jeg ikke. Full moon. Full main healer. Gør det. Sæs. Jeg sæs så det der. Gå på det her, gå på det her, gå på det her. Har vi vi? Ja, jeg shipper. Fushi. Pop et temp her. Ingen fire. Han løber. Jeg hitter også ham her. Ja. Reshipper. Endt ud. Jeg bliver lock på holy, jeg fælder jer. Ja. Nej, faktisk ikke. Hånden til næste hånden. Okay. Ja. Har vi CS? Go! Nej! Faktisk! Er det blok? Det er blok. Blokker. Vi gik ind i triple stunner. Ja, boom. Go DH på der. Ja, jeg ser. Jeg er Kidney is a sheep. Chip shot også, boomkin, hvis du kan. Ja, det kan jeg ikke. No way. Jeg kan ikke stoppe den, clones. Nej, jeg går healer, Boomy. Jeg kan ikke ramme DH. Reversal. Ja, reversal. Shipper DH måske? Ja, shipper DH nu. Shipper DH. Ja, jeg løber for ham. Jeg reshipper en tredje gang, og så rooter jeg ham. Okay, lad være med at holde ham. Sådan der. Jeg er klar til at gå DH. Jeg har dark. Jeg popper temp her. Go. Kan vi gå? Lige nu. Ja. Clone, ja, nej. Cecil? Nej, kan ikke. Go. Han har. Jeg løber. Blinker. Okay. Go. Shiba, full sheep, go! Full clone, jeg trigger dig her. Fire ham her, triple CC, popper! Darkness, kan jeg ikke stoppe det der? Trinket, jeg prøver at reship. Faken. Reship en tredje gang, intet ud. Jeg er måske død her. Hey, vi har ingen. Shiba. Ja, det er det, der gør. Full beat, pisten. Jeg prøver, jeg kan ikke. Jeg kan faktisk godt. Jeg kan. Jeg PS'er dig. Nej, fuck, jeg kan ikke. Død. Fuck. Den kan vi spille meget bedre. Vi spillede bad defensivt det her game. Vi stackede for triple stun 3-4 gange eller sådan noget. Det skal nok prøve at kalde sådan, når der han har den klar, ikke? Og så skal vi bare kære, når der. Og så CS, de er så fucking vigtige. Hvis vi ser os uden for Go, så bliver jeg nødt til at precast MC eller sådan noget på Go. Ja. Du ser jo så Feather Rush engang det game. Ja, det ved jeg godt. Det var der til sidst, næsten. Men jeg havde CS igen til, hvad fuck hedder det, til din clone, men du blev bare stunt. Ja, de triple stunt, det var det. Vi skal klare med de triple stunts, de fik der fucking mange. Ja. Okay, det tror jeg godt, vi kan vinde. Vi skal have en bedre åbner. Jeg ved ikke. Jeg så Maro, Akro og Ratta spille mod det, ikke? Ja. Samme matchup. Og det de gjorde i starten, det var at de fik stacks på Boomy. Og så gik de, mens Boomy han var sådan, da han var på 80% eller sådan noget, og de havde flurry proc og sådan noget, så poppede de bare dark på Boomy. Skal vi prøve det? Men altså, hvad siger du, de gjorde? Jeg tror, stacks. Jeg tror, pointen var, at de gik Boomy. Men jeg tror, vi skal få stacks på ham i hvert fald, og så vi skal være lidt hurtigere at åbne ham. Jeg ved godt, vi skal undgå det der og blive taget ud, men vi skal alligevel være lidt sådan hurtige. Ja, kopier lige det her herfra. Vi vælger, hvad vælger vi? Vi vil gerne have et stort map. Vil vi ikke? Solvira? Maybe? Ja, vil I have den? Ashams for. Skal vi ikke tage den? Okay. Det er ikke en god. You have to choose map. Ashamanes. VG Realsin. Ashamanes for. Så kører vi igen. Kom så, boys. Okay. Den der DH kattede bare, måske? Åbne, ja, præcis. Jeg tror, du skal nova ham i åbneren. DH. Fordi Bunker, han bruger to globals på stun de andre to. Så du bliver alligevel nødt til at vente til Bunker, han har stunnet Boomin, før du kan sheep healeren. Så hvis du novaer DH, så Bunker kan connect, så tror jeg, vi får en god åbner. Jeg prøver. Jeg spiller Prismatic Cloak, by the way. Ja. Skal... ja, okay. Så mega vigtigt at snakke om CS inden sådan et go, og vi skal være hurtige til at lave andet go der. Ja. Der var vi lidt langsomme der. Okay, Dasen, hvilken side går du til? Boomy, vil prøve på en af hovedet, tror jeg. Ja, jeg tror ikke, jeg går sted overhovedet. Jeg tror bare, jeg stacker. Okay, fint nok. Vil vi åbne Boomy, eller vil vi åbne DH igen? Så skal du være hurtig, Brunke. Det kommer an på, det er situational. Hvis Boomy han er lav uden Earthshield, så går vi ham selvfølgelig. Men hvis alle er sådan semi-højt, så går vi DH. Okay? Ja. Ja. Jeg prøver at få eye. Han popper ikke eye. Han har stadig ikke poppet eye. Nej. I see. Skaffy, løb! Kom nu! Jamen, han er low. DH er low. Jeg er ikke kapt. Gå på der.
ser, Shiver, jeg ser, jeg du ship. Stop når du kan, stop når du kan. Reshim måske. Clone, clone. Okay, kan ikke, fuck. Endt ud, se jer så. Fake mig, fake mig, fake mig. Ja. Han prøver at se jer smipe på der. Popper. Okay. Endt ud. Liner det her. Træber totem. Ja, det var mig. Jeg liner med dig, jeg liner med dig. Jeg ser. Fuld dobbelt stun. Ingen kan. Jeg popper temp. Jeg prøver at sheep DH. Clone. Ingen trinket. En block. Temp poker. Blinket til dig. Okay. Fuck. Okay, ja. Go. Luk ud. Okay, er vi klar? Ja. Full kit nu. Kan du nå? Ja, fy. Jeg trinket der. Stop clones. Ja, nej. Nej, sorry. Sheeper. Fuck, sæs mig på det. Spørg mig hils. Ja. Jeg kan ikke... Jeg pisser ud af det her. Tre. Nice. Ja, ser. Jeg pisser dig nu. Rooter ham. Lad være med at skade ham. Godt. Okay, vi kan gå nemlig lige snart, jeg er ude af kloven. Okay, så går vi. Jeg har op. Gå healer. Hvad? Ja, nej. Jeg mister det. Nej. Gå DH. Vildstand. Kære. Dark om 5. Jeg ser. Line of full moon. Jeg ser. Han er stun. Full blind. Go. Gå DH nu. Bump. Dark. Light shred. Nød. Jeg prøver. Stop. Jeg kan ikke. Full ship. Sidder så klon. Ja, jeg sidder så klon. Nice. Jeg spiller rundt. Nice. Fire svinget. Nice. Good job, boys. Meget bedre. Hallo. Prøv at se, han var boomy her. Squishy as fuck. Ja, det er han faktisk. Måske er det bare bedre. Okay, det var... Jeg tror, det var... Jeg lagde mærke til noget. Jeg skal ikke blinke tilbage oven på dig. Det er der, de laver double stuns. Ja, så pusher han ind til double stun, og så får de CD's. Noget andet her, ikke? Nu gik vi på DH gennem... okay, fordi han havde ikke nether, så måske er det værd. Men hvis han har nether, så tror jeg ikke, det er værd. Så tror jeg, vi skal gå shaman der, og så tror jeg, at næste go, der kan vi vinde på DH. Ja, eller, jeg så han har preblad. Ja, nej, men han preblad, og han havde 4 Urshield stacks. Okay, ja, jeg så... Okay, det ved jeg ikke nok. Han skrev bare okay til mig. Men jeg tror stadig godt, at fordi han ikke havde netherwalk lige præcis, eller trinket, så tror jeg bare, at det så det værd. Det er noget, vi skal lægge mærke til, om man har eller ej. Ja, det... Hvis han har netherwalk, så kommer det ikke til at fungere. Hvis han har... Nej, helt enig. Det var kun fordi, han ikke havde trinket og netherwalk, og vi kunne bombe. Realsen er så fucking dum. Jeg sagde bare, fjern ukrudtet is going to stay with the same composition and player, så skrev han, og shams for, never mind, can't go again. Skal jeg vide godt, men vi er i gang med en session, efter den her bracket. Dalaran. Dalaran. Cue up. Okay, Dalaran. Får du allerede brok, eller hvad, Dastian? Klokken er 9. Nej, hold din kæft. Seriøst. Så hvis vi vinder den her, så går vi Nova i S&P, eller hvad? Nej, shut the fuck. Det har vi lige øvet, du ved. Walking, og så går vi også hurtigt, fordi det er det, vi har øvet. Dalaran Arena. Okay, så... Hvis det var samme situation, men han havde nether, så går vi shaman i det kidney, i stedet for bare blind og gå DH. Ja, yeah, 100%. Så går vi shaman, så popper vi darks, får vi sikkert trinket eller sådan noget, hvis vi har CS til clone i hvert fald. Og så næste go, der kan vi gøre noget med DH. 100%. Jeg er helt enig. Det var kun fordi åbneren, det hed netherwalk, trinket netherwalk på DH. Ja. Ellers er jeg enig. Og det kan også godt være, I don't know. Måske nej, det var fint. Hvis han ikke har netherwalk, så er der ikke noget til at redde ham. Nå da. Men jeg var bange for den der clone der. Ja. Fordi Boomin løb ind i det, og så evasionede, pre-evasion hans bedste, og pre-padre. Og så kastede han. Ja. Så vendede jeg clone, og jeg ved ikke om vi ser sådan det, men... Vi ser så i hvert fald clone på gået. Men det var sådan lidt helt-agtigt. Jeg tror du vandt den, og så... Næste... Hvad ser jeg så? Okay. Kom så, Ross. Med den der cap. Ikke blive taget ud i åbneren. Nej. Okay, jeg stacker på Boomin, du kan gøre det på den anden, okay? Ja. Han er finge. Ja, jeg ser. Jeg løber ind nu. Skal fyre. Jeg fyrer. Nice. Stun. Shiba. Full ship. Hopper. Cecil insta. Okay, han triggered. Go Boomy, go Boomy. Reshipper. Hitter Boomy. Ja, min tø. Intet ud. Det var... Han gjorde det. Hvad gjorde han? Han reversal. Ser jeg. Har det fint. Jeg liner. Er det block? Stop clone. Ja, det kan jeg godt. Åh. Det var... Det er mine bad, I guess, eller hvad? Fik du hørt det?
Jeg hørte det ikke. At hvad? Jeg sagde, stop clone, stop clone. Ja, stop clone. Åh, fuck. Ej, men det var 100 på. Jeg var Rubeam, jeg havde ingen trinket, og vi havde ikke temp, så det, ja, det var på det. Men det er fint nok. Og du trinketed i starten til at få 4? Nej. Han Dashen blinkede ind på mig, og så blev vi dobbeltstand til human. Lad være, men hvad? Det var normalt at rene, det der. Men hvad? Mega vigtigt, det der dobbeltstands der. Kan vi få et root på DH i starten, eller er det umuligt? Fordi det, han har så meget til at undgå min stunts. Det er umuligt jeg for mig faktisk. Men vi starter med en 4 bare. Det ved jeg godt, men uanset om vi starter med 4 eller Kidney eller Polly. Altså DH'en så ned. Danker han det der... Guys, vi skal vælge en map dog. Ja. Jeg skal nok prøve at root ham næste gang. Ja, ellers så kan vi bare gå boomy, det er også fint nok. Han døde faktisk bare. Han trinket revival, ja. Hvad vil vi have? Jeg siger Tove Viren. Ja. Den eller Tiger's Peak, eller Brackfield. Jeg synes ikke Tiger's Peak, ja. Tove Viren, skal vi gøre det? Ja. Okay. Det er bare svært at lime Boomy City i stedet. Det kan også gøre, er det dumt eller hvad? Nej, det er fint nok. Tag den. Okay. Jeg kan godt prøve at... det kunne godt være, at jeg skulle have brugt mere tid på at sige, at du skulle blokke. Men jeg sagde bare ja, og så sagde jeg bunke stop clone, fordi det var det, der var sådan agtigt vigtigt for... Men jeg spurgte ikke, om jeg skulle blokke overhovedet. Jeg sagde bare, jeg liner. Skal jeg blokke? Og så sagde jeg ja, og så siger jeg stop clone. Ja, det var my bad. Det var miscommunication på en eller anden måde, men... Nej, for jeg sagde ja til det. Til hvad? Til clone, jo. Ja. Hvad? Du stoppede den jo også, Dashen døde bare. Okay, så jeg stoppede den. Okay, fint. Jamen, det troede jeg, at... Ja. Nåede ikke så langt. Men det jeg var... Synes, at... Okay. Men det er eneste grund til, at vi kommer i den situation, det er fordi, jeg bliver nødt til at human... hvad hedder det? Dobbeltstand i åbneren. Ja. Bare kære med det stack, det der. Ja. Men det er også fordi, hvis han DH'en løber hen til dig for at stunne dig, og så vil jeg jo løbe også hen til DH'en, fordi jeg er nødt til at få et go. Men hvis vi kan root ham, så kommer han sådan en gang hen til dig. Ja, præcis. Okay. Hvordan om det er muligt. Okay, lad os fokus der. Han brugte den ikke. Jeg siger. De pusher nu og laver go. Router. Jeg sæt. Fuld kidney. Fuld stun. Stopper det. Jeg er stun. Shiba. Push ship. Nej, Sesma. Nede dig. Nej. Blind nu, blar. Bare blind. Sesma, kom. Okay, jeg løber ind for 4 boomy. Jeg popper. Stopper du det? Ja, 4. Ja, han stopper. Shiba. Pick it. Push ship. Push ship. Jeg breaker det. Skal Boomy se det, bro? Er du blok? I grip mig? Har vi damage lige nu? Shiba DH? Nej, jeg har ikke noget damage. Ja, måske. Bare kør. Jeg har ikke... Åh, han er i Afrika. Okay. Er I klar, drenge? Til hvem? Ingen Shaman. Ja. Okay, Shaman lige nu. Det er så. Fuck, jeg kunne ikke stoppe den. Okay, så er det ikke det, Walker. Godt, vi fik... Ja, jeg løber lidt tilbage. Jeg vil jo sidst. Er du blok? Ja, nej. Nej, god position. Shiba DH. Jeg vil gerne gå DH næste. Nej, vil du gå healer eller? Jeg stopper fuld mund. Jeg er set. Sky Fury. Pop et tempo på den. Blok, ja nej. Okay. Jeg blok. Nej. Root DH'en lige nu. Jeg kan ikke. I rooter ham. Nej, stop fyr. Gå Shaman lige nu. Nej. Kidney ham, og så går vi DH. Nej, det kan vi ikke. Fuck. Okay, gå igennem så. Moon, Dashen. Full moon. Nej, jeg ser sådan. Full moon. Okay. Stop med clone. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Jeg fik ikke en pack. Er du blok? Ja. Blokker højt. Vi går DH næste gå. Kan du måske rain up 4? Er det en mulighed? Vi dør ud. Ja, jeg ser. Lav go, vi skal lave go, jeg har dark. Ja, nu. DH lige nu. Bomber. Dark. 4. Ship ud. Light spread. Restamp. Fu. Finish ud! Stop med clone! Finish! Ind ud! Okay, er der ikke mere? Vi ses op den her! Okay! Jeg kan ikke stop! Nice! G fucking G, boys! 2-2! Okay.
Okay, når det er Brunker, han spørger, kan vi gå shaman nu? Så der er ikke noget hesitation, det er bare, vi gør det. Ja. Fordi det giver små CD's, det giver darkness, det giver os alt sådan noget bullshit der. Rubeam, shrinker dig. True. Ja, yeah, nice. Kom så. Sidst. Det var game, hvad? Game 4? 4, 2-2. Okay, definitivt. Rigtig godt game det her. Vi stackede ikke en eneste gang, og det eneste, der var sådan lidt problematisk, det var, at han fik capstaren ud af indkab i ungeren. Men det var fint nok. Hvis vi måske er lidt hurtigere til at lave gået, så kan det ikke lade sig gøre for dem. Nej. Deres choice, at de vælger sikkert den der Black Rook. Det kunne jeg godt virkelig forestille mig. Du ved, hvad du skriver forkert, by the way, ikke, Dashian? I chatten, der skriver du fjern udkruttet med all peels, no heels. Det var det gamle team. Oh my fucking god, det var ikke en vildt, det der. Prøv at måske også, du har gjort de andre gange. Ej, det har du ikke. Blades, go. Blades, same comp. Same here. Vi kan godt vinde. Det kan vi godt. Hvad vil vi gøre? Vil vi gå ned under, eller vil vi være på toppen? Jeg tror, vi piser den på cooldowns, men jeg tror, vi får en god åbner. Og så, det tror jeg også. Ja. Okay. Dastan, er det helt umuligt for dig at ship DH'en i åbneren, hvis jeg dobbeltstander de andre to? Nej, så kan jeg godt. Så går jeg ind bag ved dem, langt rundt om dem, så kan fuld kitten i healer, chipshot Morrow, og så shipper du, hvad hedder det, Rilsen DH, så går jeg ind, stunner ham, og så shipper du healeren, og boom, så har vi den bedste åbner ever. Men, så hvad vil du have, sig det bare, lad være med at sige navn, bare sig det helt som det er. Okay, du, åbneren det er, at I to I løber op til venstre, og så løber jeg rundt om, eller op på midten, så fuld kitten jeg healer. Og cheapshot og boomy, samtidig med, at du sheeper DH'en. Og så når han er sheep, så løber hvis jeg bliver kicked på ham. Men hvis jeg bliver kicked på dig? Vi har to det kicks. Så kan du bare... Ja, det ved jeg godt, men så kan du... kan vi så ikke fire DH'en i starten? Altså, han var rooted last game, men det blev instant dispelled. Så det skal være rigtig godt. Altså, det skal være hurtig communication. Og husk, han reverser altid åbneren. Ja, det ved jeg godt, men det vil ikke... fuck my life. Fuck my life. Fuck. Hvorfor? Okay. Hvis... Ja, overdøv hunden. Hvis du kan på sheep, så kalder du den selv. Hvis ikke du kan, så gør du ikke. Nej. Så rooter du, så rooter du. Han har eje. Ja. Goddag. Godt. Okay, kan du gå ind? Rooter, gå. Junge er det her. Full sheep. Hopper. Sæs mig, kan jeg ikke stoppe klon? Ja. Nice, trinket også så. Re-sheeper. Fik den? Jeg er MC'er ham ned. Re-shipper? Nej, Max, træ. Kan vi træbe? Han er MC'er ned. Ja, fuld klon. Jeg pæser, stop klon. Jeg stopper. Det er på dig. Okay. Ja, evasion. Shipper DH. Kan vi gå på det her? Gå lige nu. Fuld kidney. 4 om 3. Sæt så det der. Fuld ship. Stop re. Ja, reshipper. Nej, ingen reships. Fear trigger. Jeg går link. Indud. Chill, choose gunner. Jeg kloner. Alle, okay. Full moon. Blinker. Ja. Shipper det. Han falder. Shaman det nu. Ja. Trigger. Shaman det nu. Big gun spin. Nej. Re. Okay, lige meget. Nej. De går DS nu. Ja, shipper healeren. 3 skal fyre. Okay. Blokker, I don't know. Go, okay, jeg starter alting. Okay. Jeg prøver at reshape, okay? Kan du fire ud af det her? Ja. Popper. Sæsk. Okay, nice. Træk. Browning. Kan du kick healeren? Jeg får klokken. Ja. Vi fik trigger. Vi har blind til næste go. Vi vinder på næste go. Ja. Jeg popper temp her. Shipper DH måske. Så. Jeg har, hvis du kan chipshot booming, så kan jeg ring ham ud. Beam lige om lidt. Go. Kom på det her. Ship og healeren. Full ship. Du er død. Du er død. Jeg er fuld beam. 3 sekunder. Hurry ship. Ja, kan jeg? Jeg blokker. Fuck. Lukker. Du bliver nødt til at stoppe reship. Vel defensiv, ellers så dør vi. Sæs ham. Kenyud, at vi vandt. Kenyud, at vi vandt. Men lige nu. Fyr den her. Bliv ved på DH. Finish! Ja! Yeah!
Vi siger nej, det går, det går, det går. Full moon. I see. Full moon, full moon. På dig. Ja, nej, holy shit, boys! Han rest. Stop det. Oh. Stop og kloven. Se så det der kidney healer. Fuck, hvor er vi? Holy shit! Yeah, boys! Fuck, hvor er det sygt, man! Nu kommer der så en masse familie, og tror jeg ikke, og nu kommer min familie også, så siger jeg larmer. Er med, vi vandt? High five, kom bro! Kom så, søs! Kom så! Det var fucking vildt, det der! Præcis, min ven! Okay, tror jeg ikke, jeg kan gå med min hund nu, eller hvad? Bare sådan 5 minutter. Respekt. Vi tager Maro, Realton, Botar og Sunny. Game. You can, shut up. Holy shit, vi vildt. Jeg tiger stille for et lille stykke tid nu, indtil vi kører igen. Ja, det er godt, søs. Vi ses. Vi vandt det her, ikke? Åh, oh, fuck, de er allerede klart, Jan. I sport er det... Åh, oh my... Er det ikke noget med, at man har lige 6 minutter, eller hvad? Jeg kan ikke gå med ham, det er ikke 6 minutter. Ja, det er fint nok. CP, det er one-shot bang comp. Det er, hvad hedder det... Combat Rogue, Fury Warrior. Det har vi vundet over før. Det kan vi også godt. Kan jeg sige, jeg bliver nødt til at hurtigt få styr på nettet, okay?